Hello. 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 Salam. Så kommer der lige et Tajik bryllup forbi her, kan man se i bryllupsbilen. Nu er vi på alvor vej ind mod det, der hedder Wakhan Valley, som skulle være noget af det flotteste i hele Pamir. Og det bliver helt utroligt, tror jeg, men vejene skulle være notorisk dårlige. Det sidste, hele vejen igennem Tadsjikistan har der været det her fænomen med børn, der bare render og siger hallo. Hallo. Okay. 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 Bye bye. Bye bye. Men altså på et utroligt smukt område, vi har cyklet langs Pyans. Goodbye. Bye bye. Cyklet langs Pyans-floden i snart 500 km. Det er den, der grænser Afghanistan med Tadsjikistan. Og på den afghanske side har man kunne se en hel masse små landsbyer og primitive samfund uden el eller biler. Det har været ret interessant at se. Heller ikke fordi det er så vanvittigt. Salam. Heller ikke fordi det er så vanvittigt udviklet her på Tadsjikistans siden. Men der er trods alt biler og andre ting. Salam. Og elektricitet og sådan de mest fornødne ting. I går var vi ude på et marked, som ligger sådan midt ude i floden. Der ligger der en lille ø. Og den ø er så no man's land. Og hver lørdag er der et marked, hvor afghanerne kommer over og tadsjikkerne kommer over for at handle med hinanden. Det er ret interessant at se. Salam. Så selvom vejen er dårlig, så er der virkelig noget at opleve og noget at se på her. Salam. Så det kunne ikke være meget bedre. Udover at vi er i et lille bitte tidsdeadline for at nå at komme ud af Tadsjikistan uden før vores visa udløber. Men det skal nok også gå fra. Så er der så bilen over alle biler i Centralasien.